Jeg har valgt håndboldlinjen på KIS, fordi jeg elsker at spille håndbold. Jeg har spillet håndbold, lige siden jeg var helt lille. Og alle mine brødre og min storesøster har spillet håndbold. Så jeg har altid været den yngste og altid set op til dem. Jeg har spillet håndbold i snart 8 år. Og jeg elsker at spille håndbold, så det er bare rigtig dejligt, at man kan komme her med morgentræning med nogle andre personer. Kan man komme til morgentræning med KIS, og så kan man så tage ud i sin klub senere hen. Det fedeste ved at gå her, det er jo det der med, at vi har det her fællesskab, som vi har. Altså vi bor sammen, vi er sammen næsten 24/7. Og vi har gået her næsten 1,5 måned, og vi kender allerede hinanden så godt. Og det kan man virkelig, virkelig mærke, og det er jo også noget, vi så med ind på banen, når vi spiller. Stå igen! Der er gode trænere, rigtig dygtige trænere, som virkelig kan få udviklet ind, så man kan blive en dygtig håndboldspiller. Det er en kæmpe plus, at man kan træne ud i sin egen klub. At man ikke skal til, hvis man er glad for sin klub, og man har spillet der lige siden man er helt lille, at man så ikke skal til at skifte klub, bare fordi man gerne vil på efterskole. Men netop KIS har det her med, at du kan være på KIS, men stadig træne i din egen klub. Det synes jeg er en kæmpe fordel.